I dag er en vanvittig hype episode her på Lukaku's Adventure, og jeg skulle faktisk til at sige relevant podcast der, det var det dumt. Lukaku's Adventure, men hey, relevant podcast ude nu. Link i beskrivelsen eller sådan noget, det glemmer jeg sikkert at smide i. Men anyways, gå og lyt til det, og ikke mindst se den her video her, fordi vi skal spille Lukaku's Adventure på PlayStation 5. Let's fucking go, man. Jeg lavede min første PS5 video her den anden dag, nu er det altså også tid til, at vi skal spille noget Lukaku's Adventure. Og som I kan se, så har vi holdet her, hvor vi slap det sidst, med vores første guldspiller på holdet, selvfølgelig ud over Lukaku. Sjovt nok, vi fik guldlinjen ind fra Spurs, non-rare guldspiller, og alle opgraderinger, vi får herfra, det er altså en direkte non-rare guldspiller, der kommer ind på holdet ligegyldigt hvad. Så det kommer til at blive så fantastisk. Igen, bare lige for en god undskyld, reglerne er, Lukaku scorer, opgradering, Lukaku laver det sidst, opgradering, og hvis vi vinder kampen, opgradering. Tre forskellige måder for opgraderinger på, som I kan se, så mangler vi i alt 9 styks for at have et fuldt non-rare guldhold, og så kan vi derefter gå op til rare guld, så det bliver mere og mere spændende, mine damer og herrer. Men ja, jeg tænker faktisk ikke, der er så meget for, end vi selvfølgelig bare skal i gang med den første kamp. Og mine damer her, vi går ind i den første kamp, hvor vi kan se, at vi møder det her hold. Og som jeg ved åbenbart på PlayStation 5, ja, så kommer holdet går væk efter sådan legit 3 sekunder. Jeg kan ikke engang nå at se, hvem vi møder. Men det var holdet. Så hvis jeg har lyst til at se, hvem vi møder, så må I må lige pause den. Ja, for jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Ja, men anyways, lad os bare komme i gang. Ah, det er lidt for nemt. Lidt for nemt, han kommer igennem. Alle for nemt, kommer igennem. Det har man også Jimenter for hovedet på, men heldigvis snupper Gullitti den første aktion, han har for os i den her serie. Og igen bliver han kaldt til aktionen, og han, min modstander igen, er utroligt tæt på at score. Jesus Christ. Det er godt spillet. Og igen Gullitti. Godt snuppet. Tolis her. Lægger den ind til. Det har jeg prøvet på i hvert fald. Videre her. Olise. Afslutningen. Hvordan kan den gå så langt forbi? Det er godt lavet. Okay. Jesus Christ, det var godt lavet, mand. Utroligt, at det lykkedes ham at klæde den lige præcis ud til den ene, det eneste, der står en modstander, altså. Ah, så kommer han alligevel igennem. Åh, så lykkedes det ham endelig at komme igennem. Seriøst, jeg hader player switching i FIFA 22. Det er simpelthen umuligt for mig at følge med. Oj, det er godt spillet det der. Lukaku tager den ned her. Afslut! Oh my god, hvordan går den der ind? Okay, fint nok. Nu er det os, der har lidt held med os der. Den afslutning sad så lige på, som noget kunne sidde. Men keeperen vælger lige at sige, at lad den smutte igennem hånden. Vi siger bare mange tak. Ah, pisser nogen lige at få den igennem. Jeg prøver at sats ved at gå op og presse. Godt indlæg. Som keeperen heldigvis også skal tage, det var lige ved. Så det Nørregård, der skal der bare sparkes på den der Christian Nørregård. Kom igen, mand. Altså, han lå. Oh my god, han står fri. Der er så meget galt med det mål der. Åh, come on. Jeg læser den, mand. Og så får jeg ikke lige lov til at tage den med. Come on. Nej, dommeren fløjter af der. Hvor er det fucking til grin. Vi taber 2-1 her, desværre. Ikke så bare at gøre ved det. Klart ham, der er de fleste chancer. Men jeg synes egentlig, vi er ret godt med. Man kan sige, at begge mål, han scorer, er legit fucking bullshit. Men det var vores mål også, to be fair, så ja. Yeah. Det var bare en måde at score på i FIFA 22. Det er ved bare at, ja, yeah, lige rulle med Tjerning. Kasper Tjerning en gang, håb på det bedste. Det er sådan, det fungerer åbenbart. Anyways, vi skal have lavet nogle opgraderinger til at holde her, og det kan kun gå for langsomt, fordi det der, vi lige så der, det var fuldstændig ynkeligt. Ham her, Mbemo, jeg kunne ikke engang huske, hvem vores højrekant var. Så fucking ringe i vejen. Så lad os i stedet for lige byde velkommen til en lille bitte opgradering. Det er selvfølgelig Callum Hudson-Odoi, mine damer og herrer. Ikke at han er sådan så meget bedre, men hans kort her er alligevel okay decent ud. Det kan være, at han har et eller andet at byde på. Som sagt, det kan umuligt være værre end det, Mbemo lige været. Så ja, det her det er holdet igen. Vi fik jo et enkelt mål med Lukaku, hvilket er trods alt rimelig vigtigt. Fordi så kan det godt, at vi tabte kampen. Vi kommer i hvert fald lidt tættere på vores mål trods alt. Så ja, det er sådan her holdet ser ud nu. Det var en Division Rivals kamp. Og det er sådan, altså grunden til at jeg spiller Division Rivals, det er fordi jeg ikke har haft held med at finde kampe i venskabskampe.
Men Tobi Fatt er helst det, jeg gerne vil spille, fordi det er ikke særlig sjovt at bare møde sådan gode guldhold hele tiden, og folk, der rent faktisk en tryhard en lille smule. Det er meget sjovt at bare spille venskabskampe, så vi prøver lige igen at se, om det kan lade sig gøre at finde en kamp her. Det lykkedes os rent faktisk at finde en kamp. Ja tak, vi gjorde det. Lad os se, hvad vi møder her. Det er også et godt hold. Holy shit. Det er ikke så godt det her. Oj, det er lidt heldigt det der, men okay. Oj, han tager keeperen ud. Der skal være 1-0 her, Christian Norgård, man. Ja, tak. Vi gør det. Vi gør det endelig. Det er så vigtigt, men det er ikke sådan, at vi sidder der foran i en kamp, men det var på tide. Det var på tide. Lukaku, afslutningen udefra. Det er godt taget af keeperen. A few moments later. Ja, jeg fucking vidste. Jeg skulle lige til at sige, hvis han quitter. Og det er så derfor, at det så ikke er så fedt at spille de her venskabskampe, fordi det er folk som ham, der tydeligvis ikke tager seriøst. Så ja, og hans holdnavn var også quit please. Han gjorde det selv. Okay, fair. Nå, men det er jo så to opgraderinger. En opgradering på grund af en sejr, og en opgradering på grund af et rage quit oveni, også som vi også tidligere har lavet. Men ja, fedt. Super fed episode det her. Og med det er så altid, at vi skal byde velkommen til de to nye spillere på holdet. Det er altså Olise, vi har skiftet ud. Lad os bare være ærlig. Han var pivhammerende elendig. Og så har vi skiftet Solis ud herop. Det jeg tænker egentlig bare, at det går mest ud på nok bare at få de bedste offensive spillere ind hurtigst muligt. Så vi går altså med først og fremmest ikke Gylfi Sigurdsson i hvert fald. Det gør vi ikke. Vi tager i stedet for Benrahma ind på offensive midtbanen, og ud på venstre kanten har jeg så skaffet også godt nok en venstre midt. Vi kan bare lave ham om til venstre kant, og det er altså ingen ringer end vi havde ham faktisk lige der, Steven Bergwijn fra Spurs. Vi kan se Benrahma. Jeg synes ikke, der var noget mega spændende udvalg på offensive midtbanen, men han havde sådan et okay all-round kort, så ham går vi med. Og så har vi Steven Bergwijn, som faktisk har lægget et decent kort. Også 4-stjerne skills oven i købet også, og vi kan selvfølgelig lige gøre sådan en gang, så han får fuld kæm. Også. Så ja, ordentligt set, ser ret decent ud, og ja, altså, det her, det er slutningen på episoden, og jeg har det lidt nederen med det, fordi alt jeg har set, det er en kamp, hvor jeg sidder og brokker mig igennem en kamp, og den anden kamp, det er vitterligt min modstander, der quit efter 5 minutter. Jeg har det bare sådan, jeg har sgu lidt i tvivl, hvor jeg står med serien nu her. Jeg vil gerne høre jeres mening omkring det, fordi problemet er, vi er så tæt på at gennemføre den, så det er et eller andet sted, har jeg det sådan, jeg vil egentlig gerne køre den færdig, men skal jeg være helt ærlig, jeg har det egentlig ikke skide sjovt med at lave serien, fordi når jeg spiller Division Rivals, så møder jeg spillere, der tydeligvis er langt bedre end mig. Og når jeg spiller venskabskampe, så møder jeg folk som ham, idioten vi spillede mod lige før, der tydeligvis ikke var interesseret anyways. Så det gør bare sådan lidt, jeg vil bare gerne spille kampe og have det sjovt, specielt nu, hvor jeg har fået en PlayStation 5. Det kan man ikke rigtig, når du, altså det er ikke fordi jeg forventer, at vi skal vinde hver kamp, men jeg vil bare gerne sådan have en tæt kamp, en udfordrende kamp. Ikke bare hvor du bliver kørt over, eller du kører modstanderen over, fordi de ikke gider at spille. Så det er sådan lidt, jeg vil gerne høre jeres mening. Synes vi, skal vi give det en chance til, eller skal vi måske bare sige fuck it? Hvad tænker I? Lad mig høre den i kommentarfeltet i hvert fald, fordi jeg tænker vi stopper her. Jeg er simpelthen i god humør til det. Ja, som I nok kan høre det på mig, og specielt også i de ved afslutning af sidste par kampe, humøret er sådan lidt nede på grund af, jeg synes bare det er træls, at det skal være sådan her. Der er ikke så meget at gøre ved det. Så ja, jeg beklager virkelig, det skal være sådan her. Det er selvfølgelig ikke godt nok, men it is what it is. Anyways, boys and girls, der er altså ikke mere at sige for den her episode her fra min side af. Så ja, andet er faktisk ikke at sige end selvfølgelig som altid. Tusind tak fordi I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, tips og mere. Og vi ses.